Per Kirkeby har igennem tiden lavet mange ting på VHG, og i 1994 lavede han endnu et. Han opførte et stort indgangsparti i gule mursten, som skulle fungere som en passage mellem ude og inde, men som stadig stod som en selvstændig skulptur. Per kunne godt lide ideen med, at indgangspassagen skulle være en del af den allerede stående bygning, men uden at dele tag eller noget, så den stadig stod og strittede lidt ud. Per Kirkeby fik allerede lysten til at gøre noget ved indgangen på VHG i starten af 80'erne. Da Per så nogle arkitekttegninger til den nye tilbygning af skolen, som skulle laves af arkitekterne Friis og Moltke. Disse tilbygninger blev opført i 1983, men de synes, at det skulle gå hele 10 år, før Kirkeby måtte lave denne skulptur, da de synes, det gik for stærkt med at ændre på tingene, eftersom der lige var blevet ændret noget. Ideen til indgangspartiet blev til under en samtale mellem Per og den daværende billedkunstlærer Palle Rønner Møller. Resultatet er en trappe omsluttet af en form for hal uden tag og sidevægge. Værket minder om en række andre af Per Kirkebys værker, der også afspejler mødet mellem kunst og bygning, såsom Kæmpermuren i Aars, de fire skulpturer, skorstræk byporte, i rundkørslerne omkring Aars, samt f.eks. hans murstenskulpturer på Hummelbæk station og i Ørestaden.